Jeg er inde i et mødelokale på Sony. Ja. Det er jo her, jeg kommer til at være med, måske. Nej. Det er en uge og tre dage siden, jeg vandt X-Factor. Og i den, der er noget at være i. Start med at være i magasin. Og så er jeg været i pressemøde. Jeg kender ikke så mange producer, men dem jeg kender, det er Remy og Thomas Troelsen. Okay. Og en hedder Mogens. Det at stå inde i magasin, det var i starten, der var det sådan, tænk at der er 5.000 mennesker op inde i magasin, bare for at få en autograf og videre stryk kø. Og ja. Og det var det første, jeg tænkte, så var bare, hvor søde mennesker egentlig var. Vi er jordens største fans af Martin, og vi har købt parfume og alt muligt der. Jeg synes, han er en frisk ung mand. Og er fyldt med charme. Han har en fed måde at synge på. Den er anderledes end andre, så har han nogle gode moves, når han står på scenen. Og... Vi køber helt sikkert din plan. Ja, vi elsker dig. Jeg har spurgt min mor og far og Dennis, min bedste ven, og min bror Simon, om de ikke vil med i magasin, fordi at når du sidder der, hvis jeg sad der helt alene på det bord og skrev autografer, så ville jeg føle en enorm tomhed, at jeg ikke kunne snakke med nogen som helst. Det er en stolt far, og jeg synes, at han gør det her kanon godt. Og tager sig tid til alle sammen, og stadigvæk, de får et smil alle sammen. Jeg synes, han klarer det imponerende godt. Selvom der er så meget, se mig op, hvad der er i artikler og aviser og sådan noget, så vil det aldrig få mig til at lette for jorden. Fordi jeg har alt, hvad jeg skal bruge. Jeg har min familie og venner, og ja, de er perfekte rådgiver. Sidste jeg var i skole, det var i torsdags. Torsdag og fredag var jeg i skole, og de to dage, det var de to dage, jeg var i skole i 2 måneder. Altså. Det var helt vildt fantastisk at komme tilbage i skolen, fordi det er sådan, nu tænker man, nu skal vi til at snakke en masse X-Factor, fordi... Nu bare sådan... Nå, men Martin, hvad det hedder, skal vi ikke op i byen og få nogle pomfritter eller noget andet, ikke? Det var sådan, for det kan du dele tro, vi skal have, man. Vi skal op og have en masse pomfritter med pølser og sådan noget. Sådan lige frik, vi sidder bare for at hygge os lidt. Så det var yes! Det er faktisk helt vildt fedt at komme tilbage til skolen, så bare skulle have en hel uge med skole igen. Det lyder sindssygt at kunne sige det, men det er faktisk ikke så dårligt nogle gange, når man har været i gang med så meget i 2-3 måneder nu. Elvis. Whitney Houston. Og Thomas Helmy. Ricky Martin. Nu går turen hjem til Ørum, og i morgen der skal jeg i skole og se mine venner igen, og det bliver faktisk ufatteligt dejligt. Og ellers så optræder jeg på Bookieprisen på lørdag, så kan I jo lige se med. Men ellers så håber jeg snart, at vi ses igen. Hej.